kører vi bare 2 forsøg. Hvis man gør det for hårdt, så siger appen, du er dygtig. Og dukken siger, for helvede. I kan godt høre, når vi starter. Så har vi tal, vi kan gå efter. Har vi fundet det? Jeg har fået start. Og så må det blive ned for helvede. I må ikke sige nede i Netto. Vi stopper her. 99, mand! Det er faktisk, så godt ikke, havde du bare talt til 30. Du talte ikke til 30. Ja, åbenbart ikke. Den siger 32, 2 her. Det bliver distraheret. Åh, okay, så der skal ikke mere til. Der er lige været nogle gange. Der er scoret 99, det er flot næste. Om hun ligger på højre eller venstre, så det ligner. Hvis ikke I kan huske det, så bare flytte op på siden. Det ligner. Det ligner. Det var bare en lynmand. Jeg ansætter bare en lynmand. Det ligner. Ja, okay. Du er hvad? Nå, hvordan gik det? Det er sgu da fint. Det er nu I så talfixeret. Ja, det er fordi jeg er 95, men det er træk værd. Jeg har noget mere end mig. Arbejder irriterende. Noget lort. Husk, der er plads på eftermiddagsholdet. Det kan jeg desværre ikke. Nej, det kan jeg.